Er det okay? Ja. Mm. Okay. Hej. Ja, jeg tager det lille bord. Jeg er ikke så høj, så. Hej. Jeg hedder Helvet. Og jeg har kendt til Martinus åndsvidenskab i siden 10. Og har læst det og gået i studiekreds her i Livets Skole. Og så er jeg også med i Fonden, det tredje testamente. I dag skal jeg tale lidt om tankens kraft. Et lille foredrag, jeg har holdt lidt om det før. Men det beskæftiger mig ret meget ved. Jeg kan godt lide at blive ved at læse om det og så videre. Og i dag, eller ifølge Martinus, så er... kan vores tanker påvirke vores liv rigtig meget. Så det er rigtig vigtigt, at vi er opmærksomme på, hvad vi går og tænker om sig selv og andre. Ja, tankens kraft, ja, hvad er det? Det er ifølge Martinus den evne, vi har til at påvirke vores liv og skabe vores egen oplevelse ved hjælp af vores tanker. Martinus fortæller, at tankerne er levende, ligesom alt muligt andet er levende. Det er bare nede i mikroorganismen, eller vi kan ikke se tanker, men de er levende. Så var det... Nej, der var nogen, der talte. Og Martinus fortæller, at tankerne det er stråleformet. Og så det er ligesom elektricitet. Man kan ikke se det, men det virker. Og så ved hjælp af analyserne ved vi, at Guds bevidsthed, Guds tanker, opfylder verdensrummets tomhed. Det vil sige, ude i tomrum og partikler, altså ude i det mørke, der ligger vores bevidsthed, det vil sige, der ligger vores tanker også. Og ligesom det, der er derude, er også inde i os, altså en stjernehimmel, der er også inde i os, og der har vi også, vores bevidsthed og tanker i tomrummet. Ja, hvorfor skal vi være så opmærksomme på de her tanker? Fordi det påvirker virkelig vores liv. Så negative tanker og pessimisme, der vil vi virkelig opleve negativitet og modgang i vores liv. Hvorimod, at positive tanker kan føre til glæde og succes. Jeg skal lige holde om i tiden. Nu når vi får negative tanker, så må vi se at gå lidt væk fra dem. Fordi i dag har vi over 60.000 tanker i døgnet. Det er jo ret mange tanker. Og det er jo ikke nogen vi selv har. Jo, vi har karmisk har vi selv fundet til os. Men det er jo ikke nogen vi kan vælge lidt hvad vi vil tage af de tanker. Så er det vigtigt ligesom at måske at prøve at samle på alle de positive tanker. Og lade de negative flyde lidt hen. Det er nemmere sagt end gjort, vil jeg lige sige. Men det er sådan noget, man kan øve sig på. Og det var det, Ingemar lige havde før. Der vil jeg nemlig lige læse noget op fra Martinus. Det evige verdensbillede. Omkring de dyriske og de menneskelige tankeklima. De dødsbefordrende tankearter, det er figur nummer 11. Jeg har lige skrevet 11-tal her. Jeg ved ikke, kan I se det på bordet? Ja. Mens figur nummer 10 symboliserer selve aflivningen, mord, drab på levende væsener, symboliserer
figur nummer 11. De tankearter, der udløser det dræbende princip i mord og drab. Herindunder hører alle skinsyns, jalousiens, misundelse, begærlighed, røveriets, bedragets, hadets, hævns, magtsynets tankearter. Det var lidt af en voldsom en, ikke? Disse tankearter er alle en mere eller mindre fagligt dødbringende eller lemlæstende gift for den kærlighedens kosmiske tankekompensation. Der er en livsbetingelse for skabelsen af mennesket i Guds rige efter hans lignelse. Som symbolet viser, har de alle det dræbende princips orange, sortbroget og grå farver over sig. Så går jeg over til det menneskelige tankeklima. Altså, det er modsætninger, der mødes her, ikke? Talsmanden, den hellige ånd, figur nummer 19. Nærværende figur symboliserer livets allerhøjeste tankeklima. Det symboliserer selve Guds ånd i ren funktion. Det udgør altså Kristus, det, Kristus kalder talsmanden den hellige ånd. Vi ser, at figuren viser en kombination af overvejende gul og grønne farver, eller grøn farve, hvilken symboliserer en kombination af følelse og intelligent, der er det samme som intellektualiseret følelse, der igen er det samme som alkærlig. Vi kan også skimte den blå farve, der udtrykker intuition. Ja, her er der jo en stor forskel på tankearter, og det her symbol faktisk symboliserer, det er vores udvikling igennem tiden. Martinus taler også om man kan helbrede sig selv med tankens kraft. Ikke endnu, men det er noget, vi kan komme til, og det hjælper rigtig meget at tænke positivt og med optimisme, for at få en god effekt på både sit fysiske og mentale helbred. Og så er det ifølge Martinus, kan man bruge tankens kraft til at forbedre sit liv ved at tænke positivt og optimistisk og fokusere på de ting, man ønsker sig i livet. Man kan også øve sig i at få de gode ønsker og forestille sig, hvordan det ville føles at opnå. Men noget, jeg godt kan lide, det er at få nogle ting i hverdagen, så man kan øve sig i at blive bedre til at få de positive tanker. Og en af de ting, Martinus anbefaler, det er faktisk bøn. Ja, bøn, hvad er det så? Men den bøn, der er sikkerst at lave, det er jo den direkte til Gud, og det er jo så fader vor. Og så er det også rigtig godt at bruge tilgivelse. Og det anbefaler Martinus i stor grad, og det er faktisk hele dagen, at vi skal tilgive. Eller han anbefaler, at vi skal tilgive. Og så skal vi jo tilgive andres vrede og vores egen vrede. Noget, jeg rigtig godt kan lide, det er også med taknemmelighed. Det gør også, at vi kan få et lidt mere positivt sind. Og der kan jeg anbefale, at man laver sådan en taknemmelighedsdagbog. At når man står op, så kan man skrive hver dag ned tre ting, man er taknemmelig for. Gerne forskelligt hver dag, men der kan jo komme nogle gentagelser, hvis man har lidt svært med det. Så kan man lave taknemmelighedsmeditation. Det er, hvor man kan sætte sig hen et stille sted, 10-15 minutter, på at
fokusere på de taknemmelige ting, man egentlig har hver dag. Det har vi alle sammen, lige meget hvor sort det er. Så har vi noget. Bare det, at vi trækker vejret, kan jo være en ting, man kan være taknemmelig for. Når man så sætter sig hen, så er det rigtig godt at sidde og trække vejret dybt. Og så prøve at filosofere lidt over de mennesker eller det i livet, vi nu er taknemmelige over. Og det er selvfølgelig en god ting at gøre det en daglig vane, så det ikke er noget, man bare gør en gang her og en gang der. Altså jeg har den, hvor jeg kører bil. Når jeg kører bil, nu kører jeg ikke så langt på arbejde i øjeblikket, da jeg ikke lige arbejder det sted mere. Men da jeg kørte, det gør jeg så lige så snart jeg sætter mig ind i min bil, så råber jeg ud, jeg er taknemmelig for det og det, så ligesom så får jeg den lavet. Så er der en hel ramse inde i mit hoved, jeg kan finde på alt muligt, jeg er taknemmelig. Og jeg råber ret højt, men nu har jeg fået en lille hund, så jeg skal være lidt forsigtig, så hun bliver lidt nervøs, hvis jeg... Så jeg skal lige, at jeg ikke er helt alene i bilen. Jeg gør den ikke, når jeg kører med Jan. Det gør den herinde. Men det er en god en også at tage med. Og så er det også rigtig godt at få lidt ro i sindet. Det er måske noget yoga, eller noget altså motion, måske lidt mere skærmtid. Og bare det at være sammen med sine kære, er jo også rigtig godt. Tanker er jo sådan, at tanker skaber følelser. Så hvis vi lige har det trist, skal vi lige tænke over, hvad det er, vi lige har tænkt, og så prøve at få det væk. Jeg kan i hvert fald sige, at vi har lige, det er sådan en egen historie her i den sidste lidt over en uge, at vi har lige mistet vores mor, og vi begravede hende i går, men vi er selvfølgelig ulykkelige og sådan noget, men der gik jeg også og tænkte, også fordi jeg tænkte på, at jeg har sådan et foredrag, det var ikke her lige om lidt, jeg skulle tale lidt om sindet, og tanker og sådan noget, og der var det jo, nogle gange tænkte jeg jo ikke på det. Så var jeg jo ikke ked, altså fordi jeg ikke tænkte på det, så var jeg jo ikke det der ked af det, men jeg kunne ligesom selv fremkalde de der ked af det følelse. Selvfølgelig meget taknemmelighed, fordi det havde vi med vores mor, men også at nu når man kender til det, vi ved jo godt, eller er i hvert fald overbevist om, og har læst, hvor vi kommer hen, og det er jo et smukt sted, og det er underligt hende, men det er selvfølgelig lidt, at vi ikke lige kan give hende et kys eller af hende på hånden. Men det, altså, og det er jo sådan med tanker, at man kan blive lidt, få lidt fred i sindet nu. Nu ved vi, hun nu er det. Nu har vi begravet hende, og hun er et godt sted, og vi ved, hun er hos os, når vi kalder, eller når vi sover. Nå, det var lige en side. Men det er jo sådan med sindet, hvordan man tænker og sådan noget. Og det, tankens kraft er selvfølgelig, ifølge Martinus, at en afgørende faktor i vores liv, da det påvirker vores oplevelser og resultater af de handlinger. Derfor er det så vigtigt igen at være opmærksom på sine tanker. Og så bruge dem til at skabe et liv, man nu ønsker sig. Det var lige det. Men held og lykke med dine tanker, og husk, det er ikke dig, der styrer dem. Nej, det... Jeg har ikke læst. Men ja, det var lige for mig. Et lille kvarter. Tak.